Vi har tegnet og malet og klippet og klister. Og lavet gips. Og lavet mund og øjne og lavet hår. Og vi har lavet Lucy. Og hvad handler det hele om? Narnia. Lucy var sådan helt nysgerrig, så hun gik ind i skabet, så kom hun herover til en anden verden. Og så kom her Tumnus. Ja. Så var det, de mødte hinanden. Ja. Og så var det, hun gik sammen med her Thomas i hans hus. Så snakkede de sammen, og så sagde herr Thomas, at hun skulle skynde sig væk, hun skulle skynde sig tilbage, så den onde snedrøn, den ikke kommer tonen. Ja, og imens så er det, Edmund han kommer ind, og så er det, han ved ikke, hvor Lucy er gået hen. Så kommer snedrønning, og så tager den ham med ind, og så giver hun ham alt det slik, han vil have. Okay. For at hente sin bror og søster. Så går det ud og kæmper med isdronningen. De gik ned til Aslan, fordi de havde brug for hjælp. De har brug for hjælp til at stoppe Nej, de gik rundt, og så fandt de et sted. Så fandt de sådan nogle telte og nogle anderledes mennesker. Ja, og inden teltet var Aslan. Ja. En løve. Og han er god. Han befrier de gode. Han er en konge. Ja. Og han kan også spise mennesker, men det gør han ikke. Så de ligger så sammen, og så kæmper de. Ja, og de onde mod de gode. Så bliver Aslan fanget hos isdronningen. Ja. Så er det, at de klipper alt hans hår af. Ja. Løvehår, og så er det, de stikker sådan en pil ned. Ja. Det gør dronningen sådan her. Ja. Og så alle de dæmoner, de råber. Ja, og imens så kigger alle de 4 børn igen, og så græder de, fordi de troede, han var død. Så er det Lucy og Susan, de går hen til ham, og så og ligger elixir. Så blev han løvende igen. Og så kæmper de mod isdronningen og de andre dæmoner.